lille vlog til samlingen her. Vi vil lige gå på turen om der sø. Du kan lige filme den. Søen her. Der går vi rundt om et par gange og laver et lille vlog. I hører min far slår græs i baggrunden, og så har vi vores motto, knald eller fald. Hvis Jonas eller jeg siger det, så skal vi kaste os ned. Og vi kan sige det når som helst. Knald eller fald! Fuck, okay. Så fik I sådan en instruktion, og så vil vi rende og bare snakke lidt. Og se her! Knald Sådan nogle ting. Nej, så var det bare irriterende. Så var sådan 100 gange 3. Nå. Det er rigtig hyggeligt. Der svømmer nogle blisøns nede i søen. Det er godt, at I kan se dem. Men et lille sommervlog her, og vi er begyndt på vores kanal i dag og så videre. Vi har 2 abonnenter lige nu. Så vi håber helt vildt meget, at I bare vil subscribe, for vi tænker sådan, nu flere subscriber vi får. Ja, jo gladere bliver vi, og jo flere videoer har vi lyst til at lægge. Ja, og så hvis vi lægger nogle flere videoer, vi lægger ud, så bliver vi sådan på en måde øvet. Altså, og så lægger vi sjovere. Hvis vi giver alle jer derude en uge til at like den her video, 5 likes, så bliver vi ved. 3 likes, så overvejer vi at blive ved. 0 likes, så gider vi ikke mere. Okay? Men det er bare, hvis I gerne vil have, at vi skal arbejde videre, så kunne I bare... Altså 4 likes, det er bare, hvor vi arbejder videre. Men 5 likes, der var jeg bare helt... Mand, hvordan gjorde vi det? Og det vil være rigtig glad for. Jonas! Okay. Op igen. Nu går vi et par runder her, snakker lidt. Og det er dejlig aften. Min mor vil have lavet aftensmad til os. Wow! Der er en and! Christian, prøv lige at se! Filmer du? Undskyld her. Knald eller fald! Fuck! Jeg elsker det meget. Knald fald! Knald eller fald, okay. Okay, vi skal videre her. Lav lidt ting. Hvis jeg har en challenge-forslag, så skriv det gerne i kommentaren. Så vil vi se, om det er noget, vi gider. Hvis nu I går ind på Spørg Kaspers kanal og sådan noget, de der populære YouTuber, de har sådan nogle challenges. For eksempel, nu ruller jeg lige Spørg Kasper som eksempel. Knald eller fald! Lige på broen. Hop til venstre, okay. Nej, hop bagud til sådan. Yeah! Okay, så vil jeg lige se. Men i hvert fald, Spørg Kasper, han har lavet en challenge, hvor han drikker toiletvand. Altså, sådan noget der, det gider vi. Sådan noget der, det gider vi ikke. Sådan noget tis og lort og sådan noget foran med op i munden. Og det er bare ulækkert. Det er bare ulækkert. Det gider vi ikke sådan noget. Men sådan noget, hvis vi spiser en skefuld helt chilisauce, det overvejer jeg lige. Men i hvert fald sådan noget med at æde et eller andet. For eksempel et halvt kilo bacon hver. Eller 1 kilo bacon hver. Det bestemmer man selv. Så kunne vi filme der, hvor vi æder det og så videre. Og på den måde lave en god challenge ud af det. Men i hvert fald, det vi har tænkt os her på den næste. Så vi ses. Hej. Oh fuck! Hvad? Har du nogensinde tænkt på, hvor ondt det gør på græsstrå, når det bliver klippet? Hvor satan, Jonas. Fuck! Stop den video. Vi ses.